Hej, jeg hedder Louise. Og jeg hedder Anne. Og vi kommer fra Aarhus Kemi Show. I dag kunne vi godt tænke os at lave et forsøg for jer, som I også kan lave derhjemme. Det vi skal have gang i, det er en velkomstdrink, som man altid bruger, når man skal starte et godt show. Og vi laver det i dag med sukker. Man kender normalt drinks fra de voksne, hvor de gør det med alkohol, og så kan de få nogle super flotte farver og lag med det her alkohol. Men det kan man faktisk også med sukker. Ja, og det der er, det er, at nu har vi taget nogle forskellige væsker med herover, og når vi siger, at vi kan lave lag i drinken ud fra sukker, så er det faktisk ud fra deres densitet. Så det handler om, hvor meget noget vejer, ud fra hvor meget det fylder. Og de ting, vi har taget med i dag, som vi tænker, at I også kunne finde derhjemme, så I kan være med, det er sådan en koncentreret saft. Det behøver ikke at være solbær, det kan også være en hvilken som helst anden saft. Og så har vi fundet en juice, som man også kan bruge til de her drinks. Yes. Det næste, vi har taget med, det er sodavand. Vi har valgt en grøn en for farvens skyld. Er jeres yndlingssodavand rød sodavand, så kan den sagtens bruges. Og det sidste, vi har med, det er mælk, hvor vi har valgt sød mælk, fordi det er har et højt fedt indhold. Har I kun minimælk derhjemme, så bruger I bare den. Yes, men skal vi ikke bare komme i gang? Jo, I skal have fundet et glas frem, I kan lave drinken i, og I kan bare bruge et helt almindeligt vandglas. I kan også se, om mor har en eller anden flot vase, ligesom vi har et højt cylinderglas her. Og så kan det være en god idé lige at have en balje, eller gøre det ind over vasken, så I ikke får drink ud over det hele. Yes, og vi starter sådan set bare med det, der har højst sukkerindhold, og det kan så afsløre, at det er vores koncentrerede saft. Så vil du ikke starte med at hælde den op? Yes. Godt. Og når man hælder sit første lag her, så er det godt, hvis man kan undgå så vidt muligt at få det rundt på siden af glasset. På den måde undgår man, at lagene ligesom bliver blandet, så bliver det flottest muligt. Yes. Så skal vi have det næste lag. Og der skal vi så tage det, der har næst mest sukker i. Så det kan jo være svært at finde ud af, om det skal være sodavanden eller juicen. Ja. Vi tænkte jo måske umiddelbart, at det skulle være sodavanden, men vi har faktisk fundet ud af, at det er bedre med juicen først. Ja, så den prøver vi at bruge som vores næste lag. Godt. Og her er det altså smart, hvis man gerne vil have så flotte lag som muligt, at man, ligesom Anne gør her, holder sit glas lidt på skrå, sådan at man kan hælde meget langsomt ned langs siden af glasset. På den måde, der får man ligesom nogle rigtig flotte lag. Og her ser vi også, hvorfor det var en god idé at have en balje klar til at spille i, fordi det sker så meget nemt. Godt. Men jeg tror allerede, man kan begynde at fornemme det nu her i glasset, at man får den her lagdeling. Så det ser rigtig godt ud. Yes. Skidegodt. Og yes. Som vi fik nævnt før, så det næste, vi skal i, det er vores sodavand. Yep. Er du klar på den også? Skru låget af på den. Det kan du tro. Værsgo. Mange tak. Godt. Og det er jo sådan set bare, som med det tidligere lag, at jo mere hældning, man kan få på sit glas, jo bedre. Det hjælper med at få nogle flotte lag. Og hvis nu det skulle gå galt derhjemme, og de blander sig rundt, så kan man jo altid bare prøve en gang til. Og se, om det kan lykkes. Ja, nu må vi se, om det lykkes her. Vi håber. Og imens Anne hælder, så skal I have fundet frem med en mælk som det næste. Og som vi nævnte, så betyder det ikke så meget, hvilken mælk det er. Og man kan sige, at de andre lag var jo meget efter sukkerindholdet, men det her det er faktisk efter, at der er meget fedt i. Yes, fordi at fedt det vejer mindre end vandet, så det vil ligge sig helt klart i toppen på det her sodavand, som vi har hældt i som lag nummer 3. Ja, så fedtet flyder ovenpå, og derfor er den rigtig god at have i sin drink, hvis man vil have noget, der skal kunne ligges allerøverst i laget. Så vi ser, om det kan lykkes med det sidste lag også. Og hvis man sidder og gør det her derhjemme, så kan det være, at man opdager, at det her mælk det bliver sådan en smule grynet, kan man sige. Og det, der sker, det er, at kulsyren, altså boblerne
i sodavand går ind og reagerer med fedtet i mælken. Og så får man sådan lidt en sjov konsistens på det øverste lag. Ja. Men Louise og jeg, vi har kun lavet én velkomstdrink, så vi slår lige om, hvem der skal tage den. Ja. Okay. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Så vandt du. Så vandt jeg, så får jeg drinken. Yes. Fedt. Og hvis I har lavet en drink derhjemme, så må I bare drikke med. Så siger jeg skål. Ja. Yes. Og så, mens Louise lige får det sidste af drinken med ud, så håber vi, at I også fik lavet nogle gode velkomstdrinks derhjemme hos jer. Godt klaret.